Velkommen ind for her i Unibet Expert TV-studie. Vi nærmer os afslutningen på Superligaen, og i Aarhus der skal OB på besøg hos AGF i næst sidste spillerunde. Ja, OB de har ikke så meget at spille, for de ligger og roder med Randers der midt i rækken, om det er den 6. eller 7. plads. AGF er ved at kravle lidt op i tabellen med et par gode kampe, og især Morten Duncan Rasmussen, han er scorer jo nærmest efter behag. Scorer han igen her i torsdag aften? Det tror jeg faktisk, han gør. Det er faktisk mit spil, at han gør det, fordi ja, de seneste 7 AGF-mål i Superligaen, dem har han sat ind. Helt suveræn form har også kastet en landsholdsudtalelse af sig. Så helt fortjent i øvrigt, han har gjort det strålende, og AGF er i det hele taget blevet sådan lidt mere løsslåbent fodboldhold, skaber pænt med chancer, og så har de altså nu en mand, der kan sparke dem ind. Og OB er modstanderen. De er gået i stå, det må vi sige, men det plejer at være levende, når AGF og OB mødes 2x2-2 i sæsonen. Så må ikke det bliver løsslumpet her, og dermed også plads og rum for et lille Duncan-mål. Jeg spiller hans score i kamp. Ja, ham havde jeg heldigvis held med i sidste runde, da han jo bankede 3-1 mod Nordsjælland. Den her gang, der har jeg også lidt kig på AGF's topscore, men jeg tror faktisk også, at vi får en målrig kamp, som du siger, 2x2-2 i sæsonen. OB skal nok få scoret, og der er gang ind i begge ender hos AGF. Over 3 mål som sådan et Asian Handicap, det er fint betalt for mig, så det er mit spil, mange mål i Aarhus. Og husk så, at du også kan spille på ikke at ramme noget som helst i vores EM i 0 rigtige konkurrence. Se, hvordan det foregår inde på unibet.dk.